Hej og velkommen til min videotutorial omkring iShowU. iShowU er et program, som optager, hvad du foretager dig på computeren, og bliver meget brugt til at lave for eksempel videotutorials, som jeg er i gang med at lave nu. Der er også mange, der bruger det til at optage, når de spiller på computeren. Så har de iShowU kørende i baggrunden, og så kan de optage, hvad de har lavet i spillet, og hvor gode de er, og de kan vise til andre, hvordan de skal gøre. iShowU er et program, der koster penge, men man kan hente en demo, som kan præcis det samme, men på ens video kommer der så til at stå iShowU over, hvis man bruger den gratis udgave. Men hvis man ikke vil betale for iShowU, kan man også vælge at downloade det jo, men det er jo selvfølgelig ulovligt. Den her version jeg har her, som vi skal kigge på, det er gratismodellen, demo-modellen, men den der koster penge kan præcis det samme, så det gør ikke nogen forskel. iShowU er et rimelig simpelt program at bruge, og det tager ikke så lang tid at lære. Men jeg kan prøve at vise jer, hvordan det er, man gør, hvis man slet ikke har prøvet sådan noget før. Man skal for eksempel starte med at trykke, hvilket område man gerne vil optage i, om man vil vise hele skærmen på sin computer, eller man kunne for eksempel vise halvdelen. Eller man kan for eksempel trykke her, så kan jeg trykke hvor stor skærmen, så kan jeg hive, hvor stor skærmen skal være. Så skal man fortælle, hvad for filformat ens video skal være, hvad man skal bruge den til. Man skal bruge den til sig selv. Jeg har trykket her, at min skal være YouTube, fordi at jeg skal lægge den ind på YouTube, så I kan se den. Og man kan også trykke for eksempel, at den skal være til iMovie-format, eller e-mail-format, eller Final Cut Express. Så kan man trykke, hvordan musen skal være, om man skal kunne se musen i videoen, eller om den skal være gemt væk, så man ikke kan se, hvad man trykker. Man kan trykke, om videoen skal følge med programmet, så programmet følger med, eller om skærmen skal stå stille. Man trykker her for at trykke til og fra, om musen skal vises. Så kan man sætte mikrofonen til og fra, for eksempel, så I kan høre, hvad det er, jeg siger nu. Så kan man slå den til og fra, om man vil have lyd med i videoen, eller om der skal være stille. Så skal man trykke her, om man skal have computerlyd med, om de lyde, ens computer giver, om de skal være med i videoen, eller om de ikke skal være. Og så kommer tasterne så frem, hvis man for eksempel skriver noget, så kommer det også frem. Og her kan man sætte kameraet til webcam, så man kan se, så man kan optage sig selv samtidig med, at man viser, hvad det er, man laver i videoen. Så jeg kan lige prøve at tænde den, så kan I for eksempel se mig nu. Yes. Så kan man også vælge, om der skal være en baggrund med, en baggrund bag i det, man viser. For eksempel her, så trykker man Custom Background. Så trykker man her, så vælger man et billede fra sit album. Og så kan man have det som baggrund i sin video, hvis det er det, man gerne vil have. Ja, det var sådan set standard. Det var lige nogle af de små ting, jeg viste, man skulle tjekke, inden man begynder at optage sin video. Så kan jeg prøve at vise jer, hvad det er, når man optager en video. Jeg kan lige prøve at optage en video nu, for eksempel. Så trykker man her op record. Så siger den så 3 sekunder til man begynder. Så er den gået i gang med at optage nu. Så kan jeg gå ind på de mulige forskellige ting, billeder og sådan noget, så optager den alt, hvad der er i gang med nu, og man kan slet ikke se, at den kører. Man kan se det heroppe, ved at den er i gang, så kan jeg se, at jeg har optaget 13, 14, 15 sekunder. Og så kan man stoppe den heroppe, og man kan ændre kameraet eller sætte den på pause, hvis man lige skal have en pause i 2 sekunder. Så hvis jeg lige prøver at stoppe den her en gang, så kan vi prøve at kigge på videoen. Så ligger den så hernede, sammen med de andre videoer, jeg har optaget. Så skal vi lige prøve at kigge på den, og se hvordan det bliver. Så er den gået i gang med at optage. Nu spiller den så også lyden igen, som jeg lige har vist. Billeder og sådan noget, så optager alt, hvad der er i gang med nu, og man kan slet ikke se, at den kører. Man kan se det heroppe, ved at den er i gang, så kan jeg se, at jeg har optaget 13, 14, 15 sekunder. Og så kan man stoppe den heroppe, og man kan ændre kameraet, eller sætte den på pause, hvis man lige skal have en pause i 2 sekunder. Så hvis jeg lige prøver at stoppe den her, så... Yes. Så
du kan også prøve at vise en video, for eksempel, hvor jeg sidder og spiller et spil, sådan, så man kan, så man kan se, hvordan det bliver brugt, når man også gør det. Der er mange, der bruger nu, at det her spil så ikke lige fuld skærm, det jeg viser her, men det er også når det er fuld skærm, så kan man slet ikke se, at den kører, den optager, og så kan man bare lægge det ind på YouTube direkte. Yes. Så hvis man skal uploade til YouTube, så er det meget smart, fordi jeg har allerede den rigtige størrelse til YouTube. Så kan man have sin video hernede, og så trykker man bare upload her. Og så trykker man, at den skal uploades til YouTube, den video man har lavet. Så skal man lige logge ind på YouTube, og så skal man bare skrive titel og description. Og så skriver den så, at I show you, den er blevet vist i. Så kan man så vælge, om det er en film, eller gaming, eller komedie og alt sådan noget. Så kan man vælge, hvad det er. Og så når man trykker upload, så er den uploadet på YouTube. Så det tager ikke mere end 2 sekunder at uploade. Ja, men det var så min tutorial om, hvordan man bruger I show you.